Jeps, vi skal lige have lavet en lidt mere kompliceret version af en slutning i jazzarrangementet her. Så det jeg vil gøre nu her, det er, at jeg vil prøve at udnytte nogle af de markeringer, der er i melodien. Og så vil jeg markere dem i trommerne også, og så prøve at se, hvad det bibringer. Så når vi hører slutningen her, så kan vi høre, der er i hvert fald liftet på, der er liftet på 2 år og på 4 år, så vi vil gerne markere de lifts op. Og dem markerer jeg op med crashbacken og med store tromslag. Og det vil sige, at vi skal på en eller anden måde spille hen imod det. Så det jeg tænker, det er, at jeg kunne forestille mig, at jeg vil lave... at jeg vil lave et crashbacken på et slag her. Og så vil jeg lave et crashbacken slag på 2 år. Så det vil sige, at jeg skal have en ottendelspause her, hvis den vil. Og så crash der, og så skal jeg have en fjerdedelspause. Og en ottendelspause, og så skal jeg have et crashbacken herinde. Så får jeg i hvert fald, hvis jeg har ramt rigtigt, så får jeg markeret, kan man sige, de slag i melodien. Så skal jeg have trommer på os, og jeg lægger et stort tromslag sammen med crashbacknet der på et slag. Så kunne jeg måske godt finde på at spille et lille tromslag på overslaget her, altså ligesom spille frem til liftet, så jeg spiller et lille tromslag på spiller et lille tromslag på på 2 og 2 år, og så skal jeg jo have liftet her igen, så jeg får store tromslag der. Og så gør jeg i princippet det samme udover, at der skal vist lige være en ottendelspause her, hvis man kan få lov til det. Så noget i den stil der, tror jeg. Lad os prøve at høre, hvordan det lyder. Det lyder meget fornuftigt. Man kan jo selv variere, om man vil bruge tammer eller hvad man vil. Nu kunne det måske være meget fedt, hvis bassen så faktisk også gik med på de markeringer der, bare lige her i slutningen. Så jeg kunne jo lige... Jeg burde måske rette den til her, så jeg får en markering på 2 år her. Så hvis jeg nu gør den her kortere, og så skyder en ottendel ind og binder over. Så burde det faktisk fungere. Så. Det var det.